sejr, fordi når man ikke har vundet 7 kampe i træk, så kan man ikke gå foran lige at kigge nedad. Og det synes jeg, det er fint på nu 18 point. Og så langt ned til eventuelt par. Og det tror jeg alligevel er noget, de gælder sig over i Randers, at de ikke får det helt ikke på livet. Men dejligt må det være for Randers efter den flotte start på sæsonen, så oplever en nedtur, som man kan rejse sig langt fra igen. Meget veloplagt. Meget inspirerende indsats af Randers i dag. Altså, det er jo ikke... det er også måden, der sker på. Det ligger jo godt givet, som at de har fået nye kræfter og ny inspiration. Og de har været rigtig godt indstillet på den her kamp, og der ser vi også en, der har spillet en god kamp, så Petersen. Og de vil selvfølgelig godt lige holde tur og ringe, så er noget til sidst Randers FC, der vinkede for Stejkråd Christian Olsen. Og Nicolai Forsberg spiller meget godt op for lidt mere arbejde. Det var i starten, og der blev noget foran for Randers, så det ikke tider, at det er sødt for kampen. Og en indsats til stor fart, Randers FC på 3-0 over FC Midtjylland. Det er absolut på grænsen op til Venstre Randers, der spiller i den her sæson, selvom de har vundet store sejre, blandt andet 10-0 her. Det var overhovedet, så var det jo en flot indsats for Randers i dag. Og 2 slåmål af Silva og en mål af Arne. 4 sekunder. 3-0 til Randers FC over FC Midtjylland. Og dermed bliver Jesper Traksen og Jens Jørgen Frink. Og vel tak fra SX.